velkommen til. I dag skal vi prøve at bygge os så højt op, som vi overhovedet kan, og lave en skybase med det her Mythic fra Jujutsu Kaisen. Husk at se med i hele videoen, for vi får nogle rimelig syge kills. Er du ny på kanalen, håber du har lyst til at abonnere. Det er gratis og kunne være mega fedt. Husk at bruge kogonen til i Item Shop. Tusind tak til alle, der bruger den. Lad os ellers bare komme i gang med videoen. Og hvad sker der dernede i midten? Altså, så er det en kæmpe laser med den. Ja, det er da et meget godt spørgsmål. Men en ting, jeg ved, det er, at vi skal lande hernede, helt derovre ved det der metalsted, fordi vi skal altså have fuld match, før vi laver vores skybase. Så er det både fuld træ, sten og metal. Og så håber jeg, det kommer til at gå meget godt med den. Ja, det er altid svært med skybases, fordi der er nogen, de opdager dem altså med det samme. Så nu skal vi altså lige få det lootet op. Men det vigtigste, vi skal bruge, det er altså det der... Ja, Hollow Purple hedder det der mythic, vi skal bruge. Det er altså den, der gør, vi kan undgå fall damage. Oh. Der var ikke noget spændende. Vi får poppet lidt healing. Så lad os bare splashe sådan noget. Og så har vi full shield. Det er en god start. Så skal alt det her metal ellers bare slås igennem, fordi det får vi brug for. Specielt efter Fortnite, de gjorde det der, hvor man kun kan holde 500 hver ting. Så kan man altså ikke lave skybases på samme måde, som man kunne en gang. Fordi da man havde 3000 match i alt, der var det ja, noget nemmere, men jeg vil give det altså et forsøg. Jeg tror, det er en lama, der kommer derover. Eller hvad? Jeg er lidt i tvivl, men vi bliver nødt til at tage derhen, fordi altså lamaen, der bliver vi nødt til at få det der Hollow Purple Mythic. Der er det også. Nice. Ja, så meget vores lama, det der. Så du skal bare lige fælde om kul. Så gør du der. Super. Du har ikke særlig meget liv. Det er perfekt. Men der er en inde ved Frenzy, kan jeg se. Så skal vi så have det vigtigste item. Det er den der. Altså den, der kan reddes for fall damage. Jeg venter to personer. Og vi kan lave en tester. Så hvis vi bygger os meget højt op. Så tager vi den her. Og tror vi bare kan hoppe ned. Så hvis vi trykker her. Ja, ja, ja. Det er perfekt det her. Fik også killet. Okay, det her det går hen og bliver sindssygt vildt. Og vi har altså testet fall damage, det kan man godt overleve fra. Og samtidig fik vi det der kill der, det havde jeg ikke lige regnet med, men det er altså det, vi skal gøre i den her video her. Det er de der skybases. Bortset fra næste gang, vi laver dem, har det altså ikke deroppe. Der er det helt op til toppen. Nærmest over den der laser der. Og vi har allerede fuld mat, så det eneste, vi faktisk venter på, det er, at de her zoner her, de bliver meget mindre. Fordi hvis vi nu bygger skybasen allerede nu, så vil vi ja, ikke have nok mat. Så vi bliver altså nødt til at vente til, at zonen den er lidt mindre. Og den der har faktisk tre af dem, så vi kunne prøve at finde nogle andre, som vi kan bruge den her på. Eller lave sådan en her mini skybase en til gang. Når vi så ser nogen, så kan vi... Nu kommer en hernede. Jeg ved ikke, om han har set jer heroppe. Jo, det har du. Så gør vi sådan der. Hej. Jeg tror, jeg brugte den for tidligt. Ej. Jeg har ramt personen rigtig meget. Du er altså færdig nu. Hvor virker det her alt for godt? Altså, så godt havde jeg ikke regnet med, at det virkede med den. At det gør det. Man kan sige, at det eneste, jeg skal passe på med, da jeg bruger det her mythic her alt for tidligt. Fordi hvis jeg gør det, altså, så dør man til fall damage. Det er jeg næsten sikker på, men jeg har faktisk ikke testet det. Så det kunne godt være, at vi lige skulle lave en lille tester. Hvis jeg nu kommer til at bruge mit mythic allerede. Sådan her. Det er så fall damage, der lander. Okay, det var så ikke så højt, jeg gjorde det med den. Fordi det kan godt være, efter at have brugt mythic, at man så ikke kan tage fall damage overhovedet. Men jeg tror det ikke, fordi det har noget at gøre med, hvor tæt man er på jorden. Men vi kan heller ikke bruge alt for mange af dem, fordi der er altså kun tre tilbage af den der. Så snupper vi. Der er faktisk en lama dernede. Der kunne vi tage hen, men storm den rykker om 23 sekunder. Men så er det også den der lama derovre, den kunne vi prøve at tage hen til. Roaming redeploy, den er altid god. Den kan jeg meget godt lide. Så indtil videre, der har vi altså lavet sådan ja, halve skybases. Vi har ikke bygget os højt op med den. Vi har i hvert fald bygget os op. Men jeg glæder mig til gengæld til at få lov til at bygge os helt op til toppen. Og der er altså bare krydse fingre for, at der ikke er andre op derinde. Og lagmanden, den skulle være lige herovre med den. Jeg kan se nogle skud, så det kan jo være, at vi skal lave sådan en ja, mini-skybase igen. Altså lagmanden står dernede lige så fint og venter. Det ser ud til at have været en fejl i gang derovre, så vi kunne prøve at bygge os derovre. Jeg ved ikke, hvad folk de tænker, hvis de ser mig løbe herop. Ja, der er en der. Han er lige hoppet ned bagved. Jeg tror, han løber væk, så ham får vi nok ikke ramt. Er du stadig hernede? Jeg kan ikke umiddelbart se dig. Der er en der. Jeg tror, det er ham. Du flygter bare. Og ja, vi skal jo også ned. Så enten skal vi løbe hele vejen tilbage, eller så skal vi tage den lama, der står herovre, så vi bruger det de her mythic her. Altså, vi krydser ned med den. Det er da helt klart sjovt at hoppe ud over, så... Altså, det vi gør. Vi skal bare være klar med den her mythic her. Det gør vi der. Kan vi ramme lamaen? Det kunne vi godt. 130 skade. Så skal vi bare lige have dig. Det er det næste step. Det er altså ikke så svært. Der kommer en. Hvem skyder? Kan jeg ikke se, så vi går lige ned og tager den anden mythic. Sådan der, så vi har tre charges igen. Og det er altså stadig alt for tidligt at begynde på her den store skybase. Sådan venter vi altså med til sidste videoen. Der er en derovre. Hvad? Hvor skudder du fra? Det lignede virkelig, den der person var usynlig, men... Du så ret specielt ud. Du er stille. Du er meget stille. Og vi kan også godt pick ekstra, fordi... han lige ved bare. Han havde totalt opgivet. Han gad ikke engang prøve at hele. Han var bare sådan... Nope. Går ud af spillet. Og vi har tre nøgler, så vi kunne godt tage enten den der hammock der, eller en MK Alpha. Men den her flapjack her, den kan altså også læse rimelig godt. Og øen kan jeg se, den er altså også kommet. Og hvor er den så henne? Den er i midten. Det kan godt være, vi kan lave vores skybase op fra øen af. Det kunne måske være en meget god idé. Den der. Han får 63. Du kan få den der.
Grib! Nej, hvor skal du hen? Det der, det så sindssygt ud, manden. Vi skal altså ind og lave den skybase. Så vi har alting, vi skal bruge, og jeg er fuld match, det er miffe her, alt sammen. Det eneste, venter på, det er, at solen skal så blive endnu mindre end det her. Så har vi altså den her bil her til at køre rundt, så vi kan finde det perfekte sted. Det eneste, der kunne være meget rart, det vil være en bedre shotgun. Der har vi altså kun en krog en, så det kunne godt være, vi skulle prøve at finde det imens vi venter. Lad os prøve at køre den der vej der. Så hvis vi får at kigge en gang, så næste zone er altså herover, for det kunne faktisk være perfekt, hvis vi skulle tage til øen, der lige er kommet der. Så bygger os ind derfra, når den er lukket, den her zone her. Så lad os prøve at køre hen til øen og bygge skybasen derfra. Og vi fandt desværre ikke en bedre shotgun, så vi må overleve med en grå en. Så skal vi altså prøve at komme op på øen uden nogen op der. Så enten så skal vi tage en rift og så gemme os op, eller så skal vi tage zipline meget, meget, meget sent. Men heldigvis så har vi en med, så vi kan altså godt være, at vi står med noget tid. Så jeg tænker planen er at tage den der rift der. Lige om lidt. Jeg kan da se mig. Det var ikke så godt. Så lander vi altså herinde, og så skal vi altså lige gemme os lidt. Det bliver vi nødt til. Så nu sætter vi os altså ud i stormen her. Bare venter. Så håber jeg, ham der var efter os, så han tror, vi fløjede jeg videre ind. Sådan, så vi kan bygge skybasen i fred. Og er der noget healing her? Det ville virkelig undre mig, hvis der var. Der er en medmist. Vi kan da gå i gang med at spraye lidt. Der er faktisk to. Og meget tækker stormen. Den tækker altså kun én per sekund, så det er virkelig ikke meget. Først lige, hvor der kun er fem andre tilbage. Jeg håber virkelig ikke, de kigger hen mod øen. Så bliver den her skybase sindssygt god. Og næste zone, den går altså langt væk, så jeg tror bare, vi bytter medmist ud, og så går vi i gang med den. Så lad os bare se, hvordan det kommer til at gå med skybase. Nu er det bare en vej. Det er altså så højt op, som jeg overhovedet kan. Jeg håber på, andre de slet ikke op der også. Fordi zonen rykker altså om 18 sekunder igen. Og det her, det går hen og bliver rigtig godt. Der er fejl helt derovre. Og de aner ikke, vi er i gang med at lave en skybase. 3, 2, 1. Så er det videre. Så vi kommer til at tage en lille smule skade, men det er altså helt fint. Bare være klar til, at vi rammer skylimit, så vi ikke falder ned. Og det burde vi gøre meget, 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 meget snart. Det gjorde vi der. Og der kan man altså ikke løbe videre ud, så skal man altså sætte dem her i stedet for. Så er det bare at fortsætte. Det kunne være, at vi lige skulle holde en pause lige om lidt, og så få spillet med medmist. Så det må vi heller lige få gjort. Det kunne nærmest ikke være bedre med zonerne og det hele. Jeg håber dog, at de næste zoner de kommer meget, meget, meget tæt på os, fordi ellers så løber vi tør for mats ekstremt hurtigt. Vi har allerede brugt al vores træ og halvdelen af vores sten lige om lidt. Så skybases, de sluger altså bare mats. Så det er godt det her. Næste zone er meget tæt på. Det var ligesom det skulle være. Det er der vinde, er vi ikke? Oh, jo, snil. Så der er en dernede. Så er der en der. Så kun fire andre tilbage, og vi har det perfekte udsyn over hele zonen her. Og de har bare ingen idé om, vi sidder her. Nu er der kun tre tilbage. Så er der tre andre her, der løber rundt et eller andet sted. Jeg tror også, at vi skal have spredt med medmis. Det havde jeg ikke lige fået set. Det er så svært, fordi stormen kommer. Så vi skal altså bare lige ud. Og vi har 10 sten tilbage. Det er en ting, jeg kan sætte. Men jeg tror, vi er inde her måske. Ikke helt sikkert. Så der vi ikke kan se. Men nu er vi her. Ej, næste zone, den går modsat. Den kunne altså ikke være længere væk, end ja, den er her. Så det er bare noget møg, det her. Fordi hvis vi bygger os helt rundt derovre, så kommer vi altså til at have 0 match tilbage bagefter. Men ja, vi bliver nødt til at gøre det. Altså sjovt at se, hvor langt man kan få lov til at bygge den, men vi bliver nødt til at løbe med det samme. Ellers så skulle jeg hoppe ned på dem, I kan se. Der er lige dernede. Det er selvfølgelig også en mulighed. Han sidder lige der åben for alle, der kan komme ned på ham. Her kom til skud. Jeg håber ikke, han så noget med den. Han er altså slet ikke kigget op, fordi så selv man tydeligt kunne se det. De kommer altså ikke derover, så vi bliver altså nødt til at hoppe ned nu. Så! Hvor er der nogen? Hvis der fanger den der fight der, det vil være perfekt nu. Hvor er han derovre? Hvis jeg rammer her, så er det sindssygt. Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg bliver nødt til at få farve nogle mats. Jeg bliver nødt til at få det her kælde her. Ja! Perfekt. Så får vi din mats. Så er der kun én tilbage. Du sidder lige deroppe. Jeg tror gerne, du vil have den der, ved du ikke? Det kan du tro, du vil. Ej, du flygtede. Vi har ikke mange mats tilbage. Jeg bliver mats. Godt, der var mats der. Men så havde jeg virkelig været på den. Ja! Det lykkedes at vinde. Og vi fik lavet nogen af mini-skybases, men også den der kæmpe skybase der. Prøv lige at se, hvor tydelig den er. Der var ikke en af dem, der opdagede den. Og hvis I kunne tænke jer at se flere skybase-videoer, så husk at give videoen et kæmpe stort like. Og ellers bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.